Jeg har kun været læge siden 2014, men jeg har oplevet flere kolleger have en uhensigtsmæssig adfærd. Som studerende så oplevede jeg for 5 år siden en overlæge, som tog fat om livet på mig og trak mig ind til ham, da jeg spurgte om en underskrift til min logbog, så jeg kunne få godkendt mit kliniske ophold. Han sagde, at han slet ikke havde lyst til at skrive under, fordi han gerne ville beholde mig lidt længere på afdelingen. Min veninde, hun oplevede noget lignende på samme afdeling, men med en anden overlæge, og vi blev enige om, at de var ret klamme på den afdeling. Men vi fik jo ikke sagt fra, for vi ville jo helst ikke lave en scene eller gøre et stort nummer ud af det. Så det endte også med, at jeg bare skyndte mig at gå, hvor jeg i alle mulige andre situationer ville have sagt fra. Men jeg følte skam. Under en af mine første ansættelser har jeg også oplevet en kvindelig kollega fortælle, at der var blevet ansat en ny læge, som var ret speciel. Hun havde nemlig meldt en kollega, som havde været seksuelt krænkende. Men alle vidste jo, at hun var sådan en, som knaldede mange. Og der måtte jeg så forklare, at det retfærdiggør da ikke, at en mand overfalder en kvinde. Men jeg synes stadig, at der hersker en dårlig kultur for den slags, blandt både mænd og kvinder. Og faktisk på samme afdeling forklarede en af de mandlige overlæger mig en dag, at den vigtigste egenskab hos en ung læge var hendes fortrin. Og mens han forklarede det, så stod han og tegnede et par store bryster med sine hænder foran sin brystkasse. Og der sagde jeg til ham, at jeg synes, han var klam. Jeg tror egentlig, han bare var ligeglad.